Velkommen til Gentofte Vangede Dyssegård. Oktober blev endnu en rigtig god salgsmåned. Det blev til 14 salg, og det er faktisk det samme som i oktober sidste år. Vi vil nu vise jer nogle af de ejendomme, vi har solgt i den forgangne måned. I oktober måned har vi solgt 5 villaer. De seneste 12 måneder har vi solgt 59 villaer i 2820. Det svarer til 36% af alle solgte villaer. Jeg havde fornøjelsen af at afholde det første åbne hus her på Begoniavej nummer 1 i Gentofte, og der var nærmest trafikprop på vejen. Der kom 22 hold. Tre af disse hold, de skrev under på en købsaftale til sælger. Jeg viste huset til en kunde fra mit køberkartotek. Huset blev solgt over udbudspris til min kunde. Jeg solgte Høstmindevej 49. Her på Middelvej, hvor jeg i øvrigt også selv bor, har jeg solgt nummer 10. Jeg har solgt Mellevillevej 18, og der var flere købere. Jeg solgte Stengel 5. Det tog kun 6 uger. Vi har solgt 7 ejerlejligheder i oktober måned. De seneste 12 måneder har vi solgt 51 ejerlejligheder, hvilket er svarende til 37% af markedsandelen i 2820. Jeg har solgt Vanger Bygade 74, stuen 3. Der var flere købere, og den blev solgt over udbudspris. Jeg har solgt Snogårdsvej 8C, anden til højre. Jeg har solgt også Vanger Bygade 112, stuen midt for. Jeg har solgt ejerlejligheden her på Elbækvej nummer 70, første til venstre, flere købere og til udbudsprisen. Vi solgte 2 lejligheder i Dyssegård i oktober. Jeg solgte Vangevej 158B, anden til venstre, til en køber fra mit køberkartotek. Jeg har solgt Plantevej 27, stuen til højre. Jeg har solgt Vestløbevej 15, første og anden sal. De sidste 12 måneder har vi solgt 39% af alle de villalejligheder, der er solgt i postnummer 2820. Som I nok kan fornemme, har vi solgt rigtig godt. Faktisk har vi de seneste 12 måneder via vores 2 lokale kontorer i 2820 solgt 169 ejendomme. Ønsker I en gratis og uforpligtende vurdering, så kontakt et af vores 2 kontorer. Vi glæder os til at høre fra jer.